Hallo og velkommen til. I dag der spiller vi sådan et Death Run bane. Jeg har prøvet de der Assessors et par gange. Nu tænker jeg, nu vil jeg prøve noget andet, og den her den skulle være okay god. Den var havde været i de der Featured Islands for noget, hvor lang tid det er, sådan en uges tid siden eller sådan noget. Og der fik jeg den aldrig prøvet, så tænker jeg, nu prøver jeg den nu i stedet for. Jeg ved ikke, om man kan høre mit spil, det er lidt lavere end det plejer, men det er fordi, det der musik der er i baggrunden, det er rigtig højt, så jeg har skruet det meget ned. Så ja, det må jeg lige leve med. Men let's try this. Hvordan fungerer det? Kom her. Hvad? Hvad sker der? Det kan man ikke, det der, kan man? Det er selvfølgelig uheldigt at være forvirret allerede på bane 1. Kan man? Derovre. Ej, hvad? Det er selvfølgelig der står ting på væg. Jeg står bare, der stod herude egentlig. Nu går jeg bare læse nogle ting, inden jeg går i gang. Der står et eller andet. Var det her? Nej. Kan man kan godt gå dernede. Der stod der 8 levels. Man skal klare level 8 og finde templets skatte. Og hver level, det er sjovt på sin egen måde. Okay. Yes, Grand Deathrun. Ja, okay. Søg oppe og søg nede. 3 fakler. Måske kan jeg måske hjælpe dig igennem den her. 1, 2, 3. Go. Så. Kan man skal have ramme på dem her, eller? I see. Nej. Det klip. Og det sidste hop. Første forsøg. Ja. Se. First try. Hvad er det her? Nå. Okay. Altså sådan en tekst her. Tekst. Yes. Okay. Så man skal finde den rigtige vej i vandet. Et step ad gangen. Og man skal passe på krokodillerne. Det betyder, at man bare dør nogle steder. Kan man bare hoppe på de der krokodiller? Som måske ikke er krokodiller, men altså. Og hop. Til den næste krokodille. Hop. Perfekt. Dør man også altså. Nej. Vent, hvad? Okay. Klar den her med is på fødderne. Okay. I got this now. Jeg tror man skal gør det som jeg gør først. Nu er det jeg lige kan se eller høre på det hele, at musikken den er faktisk væk. Så og skruer det lidt op igen. Ikke lige så højt som jeg plejer. Sådan der, tænker jeg. Perfekt. Ja, nu kan man høre noget. Ja, der skulle jeg lige bede op lidt hurtigere. Ej. Yeet. Der er også noget med nogle skatte. Hvor er der skatte henne? Er der skatte herovre måske? Hvor er det her egentlig? Det er krokodillerne på min side. Vent, hvad? Ja, her. Det sidste level, der er du måske grædt et par gange. Fordi at du prøver at slide. Men på den her side, eller den her gang, der er krokodillerne med mig. Vil det sige, at jeg skal hoppe fra dertil og dertil? Hvad er der herovre? Er det en skat? Har jeg fundet en skat? Nej. Jo, hvad er der herovre? Nej. Jeg har ikke fundet en skat. Okay, så skal jeg hoppe fra krokodillerne den her gang. Kan man hoppe herovre? Det kan man godt. Vent. Au. Au. Men det kan man da ikke. Au. Gør fakten nogen forskel? Jeg kan ikke hoppe derop. Nej. Yes. Perfekt. Det skulle man.
Og så er det her. Hvad? Og på dem der, jamen, så er det rigtigt. Er der en dør derovre måske? Og så her. Og herfra skal man så derover. Perfekt. Og så på faklen. Og herop. Nej. Og på den der fakkel. Og på den her fakkel. Op herop. Nej. Nej! Jeg har aldrig tabt. Eller aldrig fejlet. Og så er det, når man kommer så langt first try, ikke? Og man så bare... fejl. Nej, hvad er det lavet? Det skal jo ikke over med det samme. Jeg lærer ingenting. Perfekt. Så... kan man hernede, eller hvad? Kan man gå udenom? Man skal ned, okay. Og så på den ene fakkel, på den anden fakkel, på den tredje fakkel. Den synes jeg, det lignede, at jeg ramte. Hvis jeg skal være helt ærlig. Nej, hvad, hvorfor gør jeg det ikke ind? Fuld koncentration. Og så skal jeg lidt ud, så jeg ikke rammer kanten. Nej. Ja. Så er vi her igen. Ja. Og... åh, jeg er jo lige ved at fejle. Og... gør jeg det forkert? Det gør jeg. Man skal være hernede på. Uha. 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 Spawnpad. Hvor er der spawnpad? Tak. Er der en skat her? Nej. Altså, jeg synes ikke, jeg kan se nogen skatte. Åh nej, det skal man løbe sådan. Det er dårligt til. Nej. Hvad? Når man skal hoppe. Okay, man skal ramme rigtig præcis. Hold da fast. Jeg ved ikke, hvad jeg gjorde der, men det var ikke den, der virkede. Ja. Det var der ingen, der så det der. Jeg ved ikke lige, hvad der skete der. Åh, nej, vent. Jeg gjorde jeg rigtigt der? Hvad gør man her? Det var rigtig heldigt. Jeg tror, man skulle ramme der. Okay, man skal holde sig lav. Nej, hvad? Vent, hvad? Nej, what? Ah! Det overlever jeg ikke her. Nej. Jeg bare... nå, nu mister jeg liv. Okay, nu kan jeg forstå. Skal jeg blive hernede? Og næste. Uden... ah, okay. Jeg tror måske, der er spawn protection her. Den er ikke til skade endnu. Det er fint med mig. Nej, det når jeg ikke. Væk med dig, tak. Og ned. Og op. Og herover. Nej, det var fatig. Og first try den her gang. Perfekt. Op igen. Ikke jump fatig. Hvad skal jeg her? Jeg tager herop. Ej. Selvfølgelig var heldigt. Ja, løb. Okay, det er med. What, man mister meget liv nu? Vent, hvad? Hvorfor her? I am very confused. Go, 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 go. Så er det lidt træls, at man skal vente på den, synes jeg. Og løb. Vi tager den i en. Det kan man ikke. Nej, nej, det er ikke mere hoppe. Hoppe. Jeg ved ikke, hvorfor jeg kom til at sige det på den måde. Og nu. Okay, den kunne jeg skade meget nu. Nej, hvad? Hvordan fungerer det? Der skal man vente rigtig længe. Det bruger man en masse tid på. Her. Op. Her har jeg mistet mig liv, okay. Ah, okay. Så her skal jeg... ned. Og herover. Og op. Uff. Og... skal jeg derover. Perfekt. Yeet! Åh nej, nu er med speed. Mm.
Jeg skulle hoppe. Vent. Vent hvad? Skal jeg så rundt her? Ah, okay. Oh no. Ej hvad? Nå, på den måde. Jeg forstår, jeg forstår. Vi tager den lige igen uden at dø. Perfekt. Fordi vulkanen her, den er ved at eksplodere, det hedder det ikke. Hvad hedder det? På udbrud. Yes. Åh, perfekt. Nej, jo, okay. Kan man nå det her hop? Jeg mistede det. Ah, dommer. Det er ikke time. Man skal bare ikke, stå for meget op, som jeg gør. Man skal bare løbe. Og, og ramme. Det hjælper ingenting. Okay. Så ved jeg det. Jeg synes, man mister meget fart i svingene. Det har da ikke nok. Jamen altså. Fuck. Jeg tror bare lige, at vi klipper ind, til jeg engang har fået klaret den her. Nej. En tekst. Okay. Så man skal bare ud før den. Ja, man skal bare op, det der står. Sidste one. Nej. Okay. Ej, det var ellers god, den der. Hallo. Bill. Hallo. Sådan, okay. Det er mig lige nu. Jeg er ked af det, jeg er. Man kan bare klare den sådan her. Man behøver slet ikke alt det der løben. Man kan bare parkour. Kan man lige hoppe her og så. Her og så. Kan man ikke mere. Never mind. How could this happen to me? For at vide, at nogle af jer synes, jeg synger rigtig godt, tænkte jeg, jeg skal det med i X-Factor 2020, det skal jeg da. Jeg skulle lige fejle til aller sidst. Eat! Åh, ja. Det var dejligt. Kan I sætte en eller anden dum trap her? Løber jeg fra et eller andet? Lånspad? Kan jeg måske lige bruge det lånspad en gang til? Godt, der ikke er andet efter mig, for så er det død. Jeg tror, jeg gjorde det rigtigt første gang, okay. Oh, jo, perfekt. K-point, og løs. Med is. Åh, nej. Du tæller på templet skat, mere end nogensinde. Gå ud af vulkanen og vær klog. Du kan tage være her for evigt. Hvad skal det betyde? Åh. Oh. Ah, oh no. Oh, jo. Nej, nej. Ej, hvad? Wait, what? Det forvirrer mig lidt. Det er svært at komme rundt i svinget. Wait. What? Hvad sker der her? Perfekt. Nej. Hallo. Ah. Kan vi få den der til varme? Perfekt hop. Og ikke perfekt. Jo. Jo. Nej. Den. Jeg synes, man har den rigtig svær at ramme ordentligt. Og eat. Hvad?
Okay, what? Jeg nu kan se, at jeg så, der er en grappler. Jeg nu kan se, hvad fanden jeg skal gøre. Okay, nu ved jeg godt, kan finde ud af det. Altså. Den første del. Og lige... Og oh, vi her, back to back. Grappler. Ja, der er masser... Okay. Det er godt, fordi så kan jeg godt bruge nogle stykker med at dø. Vent, hvad? Ej, det er nok noget af det dummeste, jeg nogensinde gjort. What the fuck? Og nu har jeg lært det. Pas ikke, nu tager vi lige 3 gange træk. Hvorfor havde jeg så svært ved det før? Nu rører jeg ret langt ned. I don't like it. Og så... Yeet! Jeg har fundet skatten! Jeg har fundet skatten. Hold da kæft, det er en stor kist. Hvad står der? Der kom tekst. Vent med det. Nej. Vent lidt. Time is... What? Nå! No! Okay, så jeg bruger bare ekstra tid. Hold da fast en god pakke af alle mulige, jeg lige får her. Der får jeg det simpelthen en surprise car. Hvad skal jeg med den? Har jeg vundet? Er jeg helt færdig nu? Okay, så det er... Ah, okay, så skal man stå her. Okay, fastest run. Ah, det kommer nok ikke til at ske. Det vil jeg ikke kalde det. Nu kan jeg faktisk se rummet. Det nåede jeg rigtig før. Kan jeg lige stå her og danse her? For det var en rigtig god dans. Det... Uden musik, simpelthen. Perfekt. Ej, nu er det lyd på. Nå, nå. Men I får det lige sådan en her. En lille farvel-emote med ryggen til. Det er lidt uheldigt. Men tak fordi I har set med på den her video. Hvis du kunne lide den, så må du gerne smide en like og eventuelt abonnere på kanalen, hvis du ikke allerede gør det. Og så også lige en anden ting. Brug lige koden KØNNE i itemshoppen. Så er det bare dejligt. Men udover det, så ses vi bare næste gang. Hej hej!